Sejt, Magnus! Og så Joachim! En gang til! Joachim, kom så! Prøv vi igen! God tur! God tur! Ej, igen! Okay. Så filmer vi. God tur! Hold med! Jeg skal lige være helt. Hvad så, Emil? Nu! Ej! Kør videre! Ej! Ej! Man kan gå bare hurtigt. Var det alt? Det var godt. Så prøver vi. Nu kører det. Juhu! En ekstra bane. Kør på den der side. Nu er jeg klar. Og nu filmer den. Go! Go, go, go! Ej, det var ikke. Det er du god til. Nu kører den! Skal du prøve? Når mor kommer med den. Jeg har optaget stadig. Det har Emil bare på en kasse. Så kan det være, at jeg kommer til at filme hende på højkant. Men nu filmer vi. Men du skal også optage Joachim! Woohoo! Ja, det er svært. Prøv lige at se, hvor dybt det er her. Ja. Det er helt vildt. Sådan her. Hej Magnus. Hvad laver du? Er du ved at blive varmet, eller hvad? Ja. Emil, hvad laver du? Det tror jeg har en god idé. Ingen må have min rækkedum. Joachim, vil du prøve den runde der? Ja, Den er det ret tror jeg. sej. Det tror jeg gerne. Nå! Det var ikke noget dyr, det er bare Emil. Sådan, er du klar? Kom frem, Emil. Kom selv. Ikke nu. Jeg skal altså på bagefter. Mit ben. Ja, du skal på bag. Sådan der. Jeg lover dig, at jeg ikke Pas på, kommer Emil. til noget, at Nu kommer Joachim. Fast i håndtagene der. Er du klar? jeg 1, 2, 3. And ready and go, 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 gadget. Wow! Far, nu skal jeg. Så er din tur. I den røde.